Nu er søerne flyttet i løbestallen, hvor de skal insemineres. Inden insemineringen lukkes hornerne ind i stallen. Deres opgave er udelukkende at skabe god stemning med lyd og lugt og stimulere søernes ægløsning. Inseminering er en kunstig befrugtning med særligt udvalgt sæd af god kvalitet. Sæden køber vi fra en ornestation, og den bliver leveret 3 gange om ugen. Hver pose indeholder 2 milliarder sædceller. Vi gør soen klar ved at stimulere den. Hver inseminering tager ca. 3 minutter. For at være helt sikker på, at soen bliver rigtig, inseminerer vi hende 2 gange med 20 timers mellemrum. Efter 5 dage flytter vi søerne over i kontrolstallen, hvor vi scanner dem for at tjekke, om de er drægtige. Hvis de ikke er det, inseminerer vi igen. De drægtige søer flyttes nu i drægtighedsstallen, hvor de går frit omkring ca. 3 måneder. En so er drægtig i 3 måneder, 3 uger og 3 dage.